Godmorgen. Så er jeg oppe igen her. Klokken er 7:45 her. Jeg har lavet en natmadsvideo. Jeg var oppe her i nat og spiste sådan en bolle her. Jeg tror faktisk lige, jeg hopper ind i GTA og lige spiller lidt nu. Jeg var i GTA også. Lad os få det gået fra. Så er der 7:45 her. Nej, nu er min computer lige startet op og været slukket hele natten her. Så der er faktisk en markant forbedret ydelse, når jeg kører det der GTA, og så blæser på fuld knald. Ja. Jeg kan faktisk godt gå lidt rundt som normalt og styre mine player der. Der er nok en masse støv og snavs de sidste 4 år kommet ind der. Og jeg tror man kan få sådan en køleplade til sådan en bærbar computer. Med at kunne have nede under sådan en, der hjælper med at køle den ned. Det vil jeg lige kigge efter. Man kan også købe sådan en ekstern SSD-drev. Man kan købe sådan et hurtigt ekstern SSD-drev, jeg kan spille. Så kunne jeg jo spille min spil på den der. Det koster 1400 kroner. Man skal ikke bruge for mange penge på det. Jeg skal hellere købe en ny en. Man kan jo få sådan en ny en der for 4444 kroner i Elgiganten. Men der så, i stedet for at lave sådan en morgenvideo her, jeg laver bare sådan en video, at jeg vejer mig om 14 dage. Det er så fredag i dag her. Det kan godt være, at jeg ikke taber mig så meget den måned her. Det er simpelthen fredag den 13. Det er fredag den 13. Så om fredag den 27. 14. dag skal jeg veje mig igen, jo. Og sidst var jeg jo 110 kilo. Altså sidste sommer var jeg jo 133 den 28. juli. Så hvis jeg bare kunne komme ned på 103 kilo, ja, præcis 110 kilo, hvis jeg bare kunne komme ned til 103 kilo om 3 måneder, så tabte mig 30 kilo, så. Jeg har spist lidt mere, end jeg sådan lige har planlagt her hele tiden, jo. Så har jeg været på tankstationen, og så er min mor kommet, og så har vi fået lidt smørbrød, og så har jeg fået lidt wienerbrød, og så hele tiden lidt ekstra oveni. Det er jo det, jeg prøver at undgå. Yes, lad os lige åbne her. Altså, jeg træner jo ikke, jeg dyrker ikke noget motion, så det, jeg skal tabe på, det er rene diæter. Så har jeg købt kakaomælk, og så købte jeg chips, og så købte jeg slik, og så købte jeg det ene, så købte jeg det andet der. Så. Men jo ikke så meget, som jeg plejer at gøre. Men det er fredag, og jeg skal have det der suppe nu. Så vi laver det der suppe i aften, og så lige med en håndfuld pastaskruer. Så kan jeg lige få spist der en sådan banan der. Nej, det er jo ikke det, jeg spiser en banan og sådan noget, en pære. At min vægt ryger op på 130 kilo. Min gamle mor har også lavet et hårdkogt æg. Så om at spise det her til formiddag. Lige spise en rugbrød, ikke? Og så er der en wienerbrød og sådan noget. Så der er hele tiden lidt andet, jeg skal æde, der ikke bliver for gammel der. Nej, ikke æde noget, jeg skal spise, og så er der rundstykker, så er der det ene, så er der andet der. Og så er der vinkruer, så er der alt muligt. Jamen, det kan jeg altså ikke. Jeg kan altså ikke hele tiden spise noget, når jeg skal tabe mig. Og så er der hele tiden noget, der er ved at udløbe.
og dato. Det må det bare gøre. Det må bare gammel den 21. maj her. Nu skal jeg spille den der næste gang. Nej, jeg købte så ikke noget kakaomælk i Lille. De havde sådan nogle Cocky Dark. Der var altså næsten 80 kalorier per 1 deciliter gange 9. Så det var nærmest... Altså nærmest 700-800 kalorier, sådan en der. Den her har så mindre. Så den købte jeg altså ikke, ja. Så det er svært at tabe sig. I hvert fald 50 kilo og sådan noget. Det er også derfor, det er ikke så mange mennesker, der gør det. Jo, der er nok nogen, der taber sig en vægt i en periode på nogle måneder, og så går man sådan mere tilbage til det gamle, så tager det på igen, ja. Så det har noget at gøre med, altså det er en helt anden måde, jeg skal spise mad på jo resten af mit liv. Det er altså ikke bare noget med, at jeg lige skal et par måneder, jeg lige skal spise lidt mindre. Og så tilbage og hygge mig og spise og sådan noget. Der er jo det næste resten af mit liv jo, jeg skal finde en anden måde at bruge mad på, spise mad på. Så jeg skal i hvert fald ned under 100, altså jeg kommer ned på 95, så jeg tabte på 35 kilo. Jeg skal i hvert fald under 100 kilo, det bliver måske ikke til sommer. Så bliver det til efterår og sådan noget, og så det kan godt være, at måske jeg tager lidt på det her måned her. Jamen så må jeg bare forsøge at tabe mig næste måned jo så. Yes, men jeg vil faktisk gerne spille GTA nu, jeg gider ikke. Og alt muligt, jeg tror faktisk godt heller, jeg gider lige uploade lige nu. Jeg er vel i gang med GTA 5 nu her.